Jeg hedder Thomas Christensen, og jeg er underviser i det fag, der hedder visualisering og konceptudvikling, og jeg har undervist her i lige godt og vel et år nu. Min professionelle baggrund er, at jeg er uddannet multimediedesigner faktisk i tidernes morgen, og siden da har jeg arbejdet som selvstændig, og jeg har arbejdet både med at lave film, og så har jeg arbejdet i en del år som grafisk designer og webdesigner, både freelance, men også for større virksomheder, hvor jeg har været sådan rigtig fastansat. Den her uddannelse, og specielt det her sted, hvor vi er lige nu, det giver en fantastisk mulighed for kreativt arbejde, både for mig, men også for de studerende. Men det giver også enormt mange muligheder for at lave det, som man nok vil kalde for innovative processer. Og det er det, som jeg brænder for. Det er det, jeg har arbejdet med de sidste 4, 5, 6 år faktisk. Vi arbejder meget helhedsorienteret, men vi arbejder også enormt praktisk med tingene. Og ikke kun teoretisk. Vi prøver rent faktisk på at binde de to ting sammen i rigtig høj grad.